Hygiejne er vigtigt, ikke mindst på landets hospitaler. Men et forsøg på 2 hospitaler i Region Hovedstaden afslører, at 1 ud af 3 blandt sundhedspersonalet ikke vasker deres hænder, når de har været på toilettet. Og for patienter og pårørende, der er det endnu værre. Hele 2 ud af 3 skipper håndvasken efter et toiletbesøg. Her på Hvidovre Hospital i København er Peter Hesje indlagt med en infektion i foden. Ja, det har gjort ondt at gå. Og her på hospitalet forlader patienter og pårørende ofte toilettet uden at vaske hænder. Det er simpelthen for galt. Altså, det er i forhold til patienter er det uanstændigt i virkeligheden. Ikke? Og det er ikke meget bedre med de ansatte. Her glemmer hver tredje at vaske hænder efter toiletbesøg. Det synes jeg faktisk er aller værst. Det burde de. Det har den her sæbealarm afsløret. Over en 4 måneder periode registrerede sæbedispenseren, efter at der blev trukket ud i toilettet, om der så også blev tændt for vandet og trykket på sæben. På flere end 7.000 toiletbesøg blandt patienter, pårørende og hospitalsansatte blev mange afsløret i ikke at vaske hænder. Så jeg har ikke rigtig nogen god forklaring på det. Jeg har spurgt mine kolleger, de siger alle sammen, at de vasker deres hænder, når de har været på toilettet. Det er rigtig vigtigt at vaske hænder, når man er på toilettet, fordi at vi ser desværre for mange infektioner på hospitalerne. 10% af de indlagte patienter får en infektion, mens de er indlagt på hospitalet. Det er skræmmende, at man kommer på et sygehus for at blive rask, og så kommer man hjem og er syg. Der er også folk, der dør af det jo. Og det er jo endnu mere skræmmende. Men nu har hospitalerne fundet et bud på en løsning, og det er denne alarmtone. Efter at sæbealarmen ikke kun registrerede, hvem der ikke vaskede hænder, men også mindede om den gode håndhygiejne, så huskede 9 ud af 10 hospitalsansatte at vaske hænder, og for patienter og pårørende huskede 8 ud af 10 det. Det her projekt skal meget gerne fortsætte, og jeg ser personligt, at når nu vi bygger en masse nyt, vil det være en del af armaturet. Formand for Sundhedsudvalget i Danske Regioner, Ulla Astmann, er ikke afvisende over for at indføre sæbealarmerne. Jeg vil lade det op til de enkelte steder at bestemme, hvad det er, man synes vil bruge. Altså sæbedispenser kan bestemt være en af løsningerne. Men jeg tror heller ikke, at man skal tro, at det så er løsningen på alt, og man så dermed sikrer sig, at dels at alle vasker hænder, og dels at man så på den måde også får nedbragt infektionerne. Alarmen har indtil videre kun været afprøvet på Rigshospitalet og på Hvidovre Hospital.